Så drejer vi til højre her. Det er viden. Ved I, hvordan sådan en kartoffelplante ser ud? Det er smag. Så vi skal op og prøve at lave gulerodssup. Det er om at få hænderne op af lommen. Det er godt, at vi har fået sådan en stærk dreng til det der. Så jeg hjælper med at holde lidt. Og få udfordret sanserne. Et formidlingsprojekt på Gammel Estrup, Herregårdsmuseet, giver de besøgende et unikt indblik i livet på og omkring de danske herregårde for 100 år siden. Hvis museer skal være relevante i dag, så bliver vi også nødt til at være der, hvor vores gæster er. Og så nytter det sig altså ikke noget at sætte sig op på en høj piedestal og så sige, nu skal I høre den store sandhed. Man bliver nødt til at fortælle det på en måde også, så det bliver vedkommende og interessant for folk. Med støtte fra blandt andre Nordea-fonden kan de besøgende selv være med. Blandt andet i køkkenhaven med gartneren. Og derfor skal vi tage noget halm og lægge ud imellem rækkerne, sådan at de her jordbær, de har noget at putte sig i. Og ved gryderne i Otilies køkken. Otilie, som arbejdede oppe i køkkenet, jamen hun elskede simpelthen også det der med at stå og lave. Det vækker begejstring for både små. Børnene de giver udtryk for, at de godt kan lide at komme med på Gammel Estrup, fordi de selv får lov til at få fingrene i tingene og sådan noget. Og store. Det er hands-on, og det betyder noget for, hvad skal man sige, formidlingen, for læringen, at man rører ved tingene, samtidig med, at man hører om det. Der har jo været forskel på, om man var lugekonen ligesom mig, eller om man var grevinde Emma. Genskabelsen af livet og arbejdet på herregården går igen, når det gælder råvarerne. Men det her er sådan en meget speciel ært, der hedder Holgers høje ært. Vi har jo simpelthen taget udgangspunkt i sorter, der stammer fra herregårde. Så det simpelthen er også det, man så vil kunne smage i køkkenet, er altså også smagen for 100 år siden. Med den økonomiske støtte fra blandt andre Nordea-fonden forbliver herregårdens spisekammer åben til og med 2015. Så var der lige, der kommer suppe til jer alle sammen. Det her med at få lov til at smage på danske grøntsager og få lov til at være med hele vejen, jamen det ville vi ikke have kunne gjort uden deres støtte. Så det har betydet enormt meget for museet.